ISU, exercise 1, opgave 1,1. Hvis vi lige starter med at make, så kan vi lige prøve at køre den. Så starter den med en build thread, og der er både en guard entry og en guard exit. Og her kører bilen ind, holder i 2 sekunder, kører ud igen, og koden starter forfra. Så vi kan escape den igen, som den ene med 2. Vi kunne køre ind, vi kunne køre til venstre, og guard entry og ja, koden virker. Kort fortalt.